Riza Durmusi blev skiftet ind for Real Betis i anden halvleg, da de lørdag aften slog Espanyol med 3-0 i La Liga. Riza Durmusi startede igen på bænken for Real Betis, da de lørdag aften tørnede sammen med Espanyol i La Liga. I stedet for danskeren var det igen 21-årige Fire på junior, der spillede venstre wingback, og han skulle få en hovedrolle i første halvleg. Han bragte nemlig hjemmeholdet Betis i front. Ryal Budabus lagde et godt indlæg over til junior, der kom stormen ind i feltet i venstre siden, satte hovedet på og scorede til 1-0, som også var stillingen ved pausen. I anden halvleg skiftede Budabus rollen som oplægger ud med rollen som målscorer. Han modtog bolden fra Andres Guardado, tog et par træk og trykkede af. Han kunne se sin afslutning stryge flat i nettet til 2-0, føring til hjemmeholdet. Det blev også 3-0 til hjemmeholdet, da Francis Guerrero kom på måltavlen. Han fik bolden i højre side af feltet og snublede i afslutningsoplægget, men fik alligevel dirigeret bolden op i nettaget. Efter 73 minutters spil blev Riza Durmusi sendt i aktion, da han afløste Guardado. Det blev ikke til flere mål i kampen, og det endte derfor med en komfortabel sejr til Real Betis, som indtager 8. pladsen i La Liga og kan snuse til de europæiske pladser. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League, F2 ugers gratis adgang.